op i finale. Line-upen klar. Desværre uden dansk deltagelse, men Greg Hancock, 39 finaler, 8 sejre. Lee Adams med blå hjelm, 22 finaler, 6 sejre. Andreas Jonsson, hvid hjelm, 11 finaler, 2 sejre. Og så Jason Crump kan fejre et lille jubilæum. Han er i sin 50. 20. finale. Altså været i halvdelen af samtlige finaler har Jason Crump været. Og han har 16 Grand Prix-sejre. Der blev ikke gen ved dørene. $100,000 på 60 sekunder. Her går det afsted. Det er Jonsson. Det er Andreas Jonsson fra Halstervik i Sverige. Foran Greg Hancock. Så har vi Crump på tredjepladsen. Adams sidst. Men det er Andreas Jonsson, der fører. Åh, han er kørt. Jonsson er bange for. Jonsson foran Greg Hancock. Og han har afstand. Han har en 10 meter ned til amerikaneren. En omgang tilbage. Den kan han næsten ikke give væk, Jonsson. Det bliver Jonsson, der vinder jackpot, ligesom han gjorde i parken. Altså bundet på to engangsbaner. Det gør han nu. $100,000 riger. Andreas Jonsson vinder Grand Prix nummer 100. Wow. Det tyske Grand Prix i Gelsenkirchen. Greg Hancock må nøjes med anden pladsen. Crump træer og Adams uden for podiet. Er de lige ved at styrte der? Jeg tror, det var et heldigt uheld. Tillykke til svensk speedway. Det blev dog trods alt skandinavisk. Vi skal høre den svenske nationalmelodi og den danske nationalmelodi om lidt. Sikke en finale. Hancock er godt med dernede, men Jonsson, han baller bare afsted. Der kommer Hancocks eneste lille chance for at nå op til ham. Og det var i det første sving. Men Andreas Jonsson, svenskeren. Prøv at se der, hvordan han lige vifter armene ind til sig selv. Og så kører han ganske flot forbi ned til det første sving. Det der, det var det tætteste Hancock nogensinde nåede Andreas Jonsson. Så en skandinavisk triumf, en svensk vinder og en dansk verdensmester, det er fakta.